Velkommen til kanalen, og velkommen til min allerførste YouTube-video. I dag der skal vi simpelthen færdiggøre min whip. Jeg er i gang med at hækle en skjorte til min kæreste, og jeg har været i gang siden december måned. Vi har den 9. februar i dag. Så jeg havde simpelthen tænkt mig, at det kunne I lige hjælpe med, fordi jeg er ved at gå rigtig død i den her skjorte her. Jeg har hæklet og trollet op, Gud ved hvor mange gange. Så nu tænkte jeg simpelthen, at det skulle hjælpe mig med. Som sagt, en skjorte til min kæreste. Jeg har hæklet begge paneler, og jeg er i gang med at hækle ryggen. Og så mangler jeg forpanelerne, og jeg mangler en krave. Så jeg håber lidt, at I vil følge med i den her video her. Målet det er, at vi er færdige fredag 14. februar. Valentinsdag. Yes. Skal vi ikke bare komme videre? Nå, it's a lot later now. Jeg har lavet det bedste nu. Yes. Jeg ved ikke, hvor vild jeg er med den her røde streg her. Men jeg har ikke til mig færdig nu. Den har nemlig taget alt for lang tid. Men det var bare lige en update. Og så vil jeg update igen lidt senere, når det er, at jeg syr det samme. Det er mandag. Den 10. februar i dag. Og i går, when I left you guys, så skulle jeg til at sætte bagpanelerne sammen. And I did that. Jeg glemte bare at filme det. Men det har jeg gjort. Så nu er bagpanelerne sat sammen. Og jeg er gået i gang med at hækle forpanelerne. Jeg har 3 mere ud over den her tilbage. Tror jeg. Og så har jeg bestilt 4 mere hjem. Fordi at I don't think that's gonna be enough. Fordi den er så lang. Altså den er giant, den her mand. That's the update. Jeg har besluttet mig for, sammen med min kæreste, at det er kun lige på bagsiden, at der er de her røde striber her, fordi de blev begge to enige om, at det var ikke lige det. Så det bliver bare almindelig hvid her foran. Og så i kraven, der laver jeg sådan nogle røde streger. Yes, so that's the update for now. Hvis der er nogen, der er interested, så bruger jeg en 4,5 mm nål. I love it. It's my favorite needle. It is later now. Og jeg har ikke noget særlig meget af, fordi min lille søster er på besøg. Og jeg har skulle hjælpe hende, fordi hun gerne vil lære at hækle. Så hun sidder lige over på den anden side af bordet lige nu. Og er i gang med at hækle en tube top til sig selv. Og lige en lille update. Jeg er stadigvæk i gang med at lave den ene frontpanel på skjorten. Og det tager så lang tid. Men I have to continue. Jeg har udover den rulle, jeg er i gang med lige nu, eller det garnnøgle, jeg er i gang med lige nu, har jeg 2 tilbage af de hvide. Så jeg håber, at de andre, de kommer hjem her en af dagen. De er blevet sendt afsted. I'll update you guys later. Okay, update. Som jeg kunne se på klippet før det her. Min kæreste er så sød og hente garn til mig, da jeg bad ham det. Han var så også rigtig så sød at kaste ned i en tallerken med mad. Det var jo så sjovt nok fyldt med, ja, æg eller whatever der var på den tallerken. Det var kaketju. Og det var det sidste. Ej, der var 2 tilbage. Jeg har hæklet til sådan, så det er, at jeg stadigvæk mangler nogle rækker. Lige nu er det den sidste, jeg har tilbage. Og den hænger her. Men det er jo bare super. Så jeg regner med, at det nye garn, det kommer i morgen tidlig.
Nå, det er onsdag. Og jeg fik jo som sagt ikke hæklet så meget i går. Jeg havde 2 garnnøgler tilbage. Jeg nåede ikke så langt i går, andet end det jeg kunne gøre med den ene garnnøgle. Det var ikke nok i hvert fald. Men den anden der hænger til tørre derude. Jeg har fået 4 nye hjem. Jeg går ikke ud fra, at jeg skal bruge dem alle 4. Fordi at jeg har allerede 9 rækker. Og jeg skal bruge 13. Mangler kraven. Jeg tror ikke, jeg har behov for det. Og som I kan se på den her video, der lige kommer her, mens jeg snakker, har jeg også fået noget mere hjem. Det er også fordi, at når man køber ting, så gider man ikke at betale for fragten, og så kan man lige så godt købe nyt garn. Så jeg kom lige til at købe lidt forskelligt. Så ja, jeg er egentlig bare i gang med at hækle den sidste frontpanel færdig. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg har fået sagt, men jeg har hæklet den ene af dem. Så jeg er tæt på at være færdig. Jeg håber, jeg kan nå at være færdig med det i aften. Ellers, så ja. Stay hydrated, people. Men det er i hvert fald en update lige nu. So I'll see you guys when I see you guys. Okay. Well. Jeg har færdiggjort begge frontpaneler nu. Ja, jeg ved godt, at jeg ikke har lavet det ligesom normalt, man vil gøre det. Don't sue me. Men den mangler jo lige at blive syet op her til skulder. Men jeg kan ikke rigtig gøre det, fordi min kæreste ikke er hjemme. Og jeg ved ikke helt 100% hvor meget den lige skal syes ind. Men ja, it looks like this now. I cannot wait to be done. Okay, velkommen back guys. Det er torsdag, og jeg har fået hæklet en krave på den nu. Og så er jeg i gang lige nu med at hækle en kant hele vejen rundt, fordi det vil min kæreste gerne have. Det er også super fint, fordi at så er det lidt lettere at få sat knapper og sådan noget på, synes jeg. Jeg har fået sat markører i hele vejen ned, der er 8 styks, til der hvor knappehullerne skal være. Og så håber jeg, at jeg kan nå at få syet knapperne på i dag også. Jeg skal arbejde her kl. 18, så jeg håber, jeg kan nå at være færdig inden da. Ellers så håber jeg i hvert fald, at jeg er færdig til, at jeg kan tage den med på arbejde og så bare sy alle de her løse ender ind, når jeg er på arbejde. Så den er helt 100% done i dag. Det er i hvert fald bare lige det for nu, og så vil jeg opdatere jer senere. Torsdag den 20. Jeg blev færdig med, skjorten den 13. februar. Men life happened, så jeg har ikke lige nået at filme andet. Ja, den er lige her. Det er ikke en skjorte, det her. Det er mere en hyggetrøje, tror jeg, jeg med at kalde den. Som I kan se her, så er den meget lang. Og kraven er ikke en krave. Det fandt jeg ud af. Det kunne jeg ikke finde ud af at lave. Men overall, så er den egentlig super fin. Jeg har lært igennem den her proces her, at jeg ikke kan finde ud af at regne eller tælle. Men det kunne jeg ikke i forvejen. Det er super fint. Altså, den er super fin, og han kommer til at gå med den til sommer, når vi skal sidde udenfor. Så kommer han til at sidde med den. Der går jeg ud fra, eller når han skal sidde og spille. Det godt kan være lidt koldt inde i vores lejlighed nogle gange. Så overall 7 ud af 10. Processen 2 ud af 10. Hvis I har
nyt at følge med i den her YouTube-video her, så håber jeg, at I gider at følge min YouTube-kanal, og så kommer jeg også til at lægge nogle flere YouTube-videoer op. Jeg skal lige finde ud af, hvad det er, jeg skal lave, så hvis I har nogle idéer, så må I jo godt lige smide ned i kommentarerne. Så skal jeg nok se, om jeg kan lave nogle af de idéer, hvis I har nogle. Hej!